Jeg synes, der er mange ting at sige om den her traumatiserende situation. For hvad er det i virkeligheden, der sker? Ken Russell, der lavede filmen, har fortalt, at første gang Hr. Hansen sidder og hører sangen, så er det jo bare, what about the boy, he saw it all. Jamen, hvad var det, han så? Men der er i hvert fald et eller andet, hvor man kan sige, at netop den uklarhed giver et meget stort spillerum for tolkning. Og der er jo de her sådan genfødselsmotiver i på forskellige måder. Og jo, det er jo også en slags genfødsel, at der kommer den her brud på den her traumatiske tilstand, hvor Tommy er låst helt ned. Alle de der ting. Og så kan man sige, jamen, kunne man forestille sig, at det i virkeligheden var faren, der vendte tilbage fra graven? At han simpelthen rejser sig af graven? Altså dermed ikke sagt, at jeg vil foretage en direkte sammenligning mellem... reinkarnation og spøgelser, eller genganger, hvad man nu vil kalde dem. Men alligevel, der er trods alt det fællestræk at vende tilbage til denne her verden, efter at have forladt den. Og at Tommy ser det ind i et spejl, hvad søren vil det sige, at han ser det igennem et spejl, ser refleksionen af det, der sker. Det taler om et eller andet, at det er noget med underbevidstheden. Hvad er det, der sker her? Den her faderskikkelse, eksisterer han overhovedet sådan, rent konkret? Eller er han i virkeligheden noget, der eksisterer i symbiosen mellem mor og barn? Og handler det i virkeligheden om at hun ligesom ikke formår at leve videre? At det faktisk er hende, der er fanget i et eller andet. Altså i mindet om den afdøde døde mand, og derfor ikke kan leve videre, og ikke kan skabe sig en ny tilværelse. Og det er det, det handler om. Man kan også forestille sig, at den her elsker er en uheldig person, så at man kan tage den tolkning, faren rejser sig fra graven, simpelthen for at jage den elsker væk, fordi han siger, at det her det er ikke godt. Det er simpelthen, han rejser sig fra graven og siger, at det der går ikke. Og der kan vi komme over i nogle sammenligninger med Hamlet og sådan noget, ikke? Altså, hvor der sker jo faktisk i begyndelsen af Hamlet, at han møder faderens spøgelse, og det er faderen, der fortæller ham, at han er blevet myrdet af sin bror, der nu har giftet sig med dronning Gertrud. Men hvis det er noget i symbiosen mellem mor og barn, har Tommy så i virkeligheden en medskyld i det her? Er det ikke bare noget, han ser, har han faktisk været mere aktivt deltagende, end det ser ud til?